Så dybere, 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 lige præcis. Lige præcis, og bare rejse dig stille og roligt op igen. Det fede er faktisk nu her, når du om lidt åbner øjnene, så er dine kammerater taget dig med på et nudiststrand. Så alle, du ser omkring dig, de vil være nøgne. Det er, kammeraterne har givet dig den her gave, taget dig med til nudiststranden, hvor alle ser sindssygt godt ud. Og bare åbne øjnene på 1, 2, 3. Hvad så, Thomas? Hvad ser du på? Jeg ser lidt for meget, tror jeg. Du ser lidt for meget? Ja. Hvorfor? Fordi dem, jeg ser omkring mig, på nuværende øjeblik, er rigtig, rigtig nøgne. De er rigtig nøgne? Ja. Er der nogen, der ser godt ud? Nu har jeg faktisk ikke selv kigget. Hvad med hende? Lyshåret, ja. Okay. Lad os sige. Meget pæn krop, ikke? Jo. Er der andre, vi lige kan se? Hende er sorte derovre også. Ja. Hvad med hende med babyen? Også en nøgen baby også. En nøgen baby. Men det er jo også noget lidt strengt. Prøv bare at kigge her. Og sov dybere, dybere, dybere. Lige præcis. Så fuldstændig.